Libido? Banana? Stuart? Macareno? Banana! Minions. Har du nogensinde tænkt over, hvor de kommer fra? De har været på jorden meget længere, end vi har. De er meget forskellige, men de har alle det samme mål. At tjene den største, styggeste chef, de kan finde. Macaro! At finde en chef var nemt nok. La piñata! Men at beholde en chef, der lå problemet. Nej, det var ikke nemt for de små fyre. Men de blev ved med at lede. Hallo, papagena. Tu le bella con la papaya. Mine damer og herrer, Scarlet Overkill! Har nogen af jer drømt om at arbejde for den største superskurk i hele verden? Jeg elsker dig, Scarlet! Her er de nye rekrutter. Scarlet, mi armale caput. Nej, lad være med at tale til mig. Jeg fatter ikke en lyd. Ved I, hvem det her er? La cucaracha? Det her er dronning Elizabeth. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne have hendes krone. Så I vil stjæle dronningens krone, hva'? Jamen, så skal I først forbi mig! La crona. Uselene. Huller! Ja! Gentlemen stjæler ikke damers kroner! I rygdolkende små forræder! Scarlet, min bar. Tag mig det ikke ilde op, men jeg hader jer. Det her er tortur! Hey, lad så være! Det er så virkelig uprofessionelt. Mi bellas.